så svært igen. Det er sgu bare lidt af hver. Altså, vi starter ud med nudlerne. Dem lægger vi der. Jeg vil normalt have brugt en kagerulle, men den ved jeg sgu ikke helt, hvor den er nok blevet smidt til vaskelæge eller et andet fis. Så vi tager den her, og så er det bare med at være en voldchokolade. Når jeg synes, nudlerne er godt kvæst og så videre, så flækker jeg lige pakken op. Det måske være en lille god idé at bruge en saks til at flække den op med. Ja, det ville det nok. Meget nemmere. Så hælder du dit nudelværk, altså alt det her. Det hælder du lige her i. Nå, der var ikke olie med i den her. Men hvis der er olie med, så hvis du er på slankekur, lad være med det. Men det smager altså bedre med olie. Nå. Du fyrer bare op i en gryde. Ja, du fyrer bare op i en gryde med nudlerne, hedder det. Så tager du dit krydderi, det følger med. Og så ryster du i den for at få krydderiet ned i den anden ende, og så flækker du den op. Like so. Så i med lortet. Men, så fyrer vi noget vand i det. Det ser sådan her ud. Jeg var ved at koge pasta først, men I kan godt se. Og det ved jeg så ikke, om I kan se, men det her, det er det. Det skal lige have noget vand i. Hvorfor den på vasken? Vi fyrer noget vand i. Dejligt lækker vand. Så sætter jeg den herover. Så kan I lige komme med herover. Flytter jeg lige. Så kan I se sådan her. Sådan her ser det ud indtil videre. Skal vi lige have smagen godt rundt. Lækkert. Så går vi herover. Så tænder vi for komfuret her. Og det skal bare have lov at hamre fuld power på. Så kan I se her. Så begynder det lige så stille. Så venter vi. Imens kan vi tale om, hvor fucking godt jeg ser ud, altså. Så jeg skulle bare hamre nice ud. Men, nå, kan I høre det? Det ved jeg ikke, om I kan. Men, fuck at der sker jo ingenting her. Nå, det må sgu være noget, der er ved at springe i luften. Nej, det er det ikke. Bare rolig. Og det her, det er ikke sådan noget, du behøver sig for hjælp til, der sidder og vejleder dig i hoved og røv. Det kan du gøre helt fint, ved at du bare står her og venter. Så nu begynder det. Kan I se det der? Skum af en art. Nå, men det kigger vi sgu lige på. We waiting. Det tager sin tid. Men... Ej, come on. Jeg har så sådan cirka... Det ved jeg sgu ikke. Fint. We waiting. Yeah. Se der. Vi zooming. Og vi zoomer lidt ud igen. Se, så begynder det. Kan I se alt det der smag, der egentlig ligger der i boblen? Så ser det dejligt lækkert ud, og når det begynder at boble, så skruer I ned
på en temperatur her på 4 stykker, alt efter hvor godt de kan lide varme. Jeg rører lige rundt i det, for ellers så synes jeg, det skulle se lidt ud som om noget retarderet fis. Så går du herhen. Hvor fuck virker det, Lotte? Sådan der. Hvorfor? Hvorfor virker det ikke? Nå, men I skal i hvert fald vente 5 minutter, eller til nudlen er sådan gennemkogt. Så det er bare lækker. Så venter vi. Nå. Sætter jeg lige herover igen. Ude i kiggen. Nå, men ellers så står vi jo her og venter, og det er jo dejligt lækkert, og ja. Yeah. Og du har ikke noget at sige til den måde, jeg optager. Det er jo godt drop. Hvorfor så også elendigt til at knipse i dag? Chokolade. Nå, men det skal i hvert fald ligge der 5 minutter og bare hygge sig. Det kan godt være, at man skulle tænde for M-hætten. Så ved jeg ikke, om I kan se mig. Der faktisk... Nå, her virker det slå. Her... Så ved jeg ikke, om I kan se M-hætten, men... Jeg tror, I kan høre, den larmer. Sådan der. Nu virker lortet. Rul op. Så venter. Så ligger det her og dejligt koger ud. Og ej, hvor ser det godt ud. Kom nu. Jeg prøver altså lige at få det her til at virke med... han plejer at kunne indstille det sådan til, at det skal tage 5 minutter. Hey, nu virker det. Jeg tager lige med herover. Så kan I se her, nu står der så 10 minutter, det er lige lovligt meget. Men hvorfor virker det ikke? Kom nu. Hold gjort nu. Se, så skal I bare indstille det. Nu er der sådan gået cirka 2 minutter, men vi skal gøre det lidt hurtigere, og I ikke skal behøve sig optage. Så giv den 5 minutter, nu giver jeg den 3 på grund af den. Har jeg fået lov at simre i lidt tid. Jeg stiller jer lige på plads igen, så I kan få lov at se mig. I kan se min flotte gryde her. Nej, hvor den smuk. Nå, vi venter. Indtil videre, der er 3 minutter. Sgu lækker. 3 minutter. Mine fingre. Nå. Og det skulle ikke være, hvad skal vi lave i 3 minutter? Vi kan se godt ud. Vi kan se fucking godt ud. Nå. Men så kan jeg lige sidde og rydde op imens. Det skal I huske at gøre, ellers så bliver mor sur. Og så hugger hun sikkert hovedet af og spiser jeres indvold og så videre. Og det er der ikke nogen, der har lyst til. Det er simpelthen ikke nogen, der har lyst til, så det skal I passe på med. Ja. Så det bobler sgu ikke så meget lige nu. Hey, der er kun 2 minutter tilbage. Det er bare hammerfedt sådan noget. Nå, men... Skriv i kommentarer, hvis I synes om videoen, noget jeg kan gøre bedre, eller jeg kunne måske holde op med at knipse, på grund af, det er jeg ikke særlig god til. Men... Skriv i kommentarer, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre i sådan nogle videoer her. Så bare her og venter, og M-hæt. Det skal helst bare på fuld, for sådan noget kogende vand der, det damper jo ligesom, hvad kan man sige, som
Os ud af et oliefyr på en bil. Hvad ved jeg? Skal lige mig. Og der er kun 1 minut tilbage. Sygt! Det er min baby. Nå. Men jeg ved ikke, hvad I plejer at lade tiden gå med, når I sidder og laver sådan noget her. Så det er bare hammerfedt. I kan måske se tv, I kan sgu... Man kan nå at lave meget på 5 minutter. I kan tage en minifodboldkamp mod din lillebror, eller storebror, eller et tvilling for den sags skyld. Så nu kan I høre det færdigt. Slukker vi lige. Så lad I lige bruge det sidste varme til at sidde og sætte sig og så videre. Så skal jeg også huske at slukke for M-head. For vores slukker ikke sig selv, det ved jeg ikke, om der er nogen, der gør. Det her har jeg så tænkt mig at hælde op i en skål. Logik. Så. What? Hvorfor damper den her? I med den. Så hælder I jeres snudler i. Lækker. Det lyder bare pisse lækker. Så smider jeg den her til vask, og lige smider noget vand i, så den kan få lov at ligge og køle. Og ellers så vil jeg lige prøve at smage på det her nu. Klar, kommer drama. Så smager vi på det. Ej, jeg har ikke fået smaget den her. Nå, men sådan her ser det ud. Dejligt lækkert. Smager vi. Måske skulle man lige lade det puste af. Men vi er seje, så det gør vi ikke. Det smager sgu lækkert. Det kan godt være, at du lige skal lade det køle af, for du æder det. Men en stjerne fra 1 til 10, så vil det her nok få 15, for det smager så lækkert. Nå, men det var alt for den her gang, og hvis I kunne lide videoen, så glem ikke at like og kommentere og abonnere for den sags skyld. Og vi ses næste gang. Hej hej.